Det kan ikke betale sig at tage bilen. Nej, det kan det ikke. Vi er sådan meget godt i forhold til zonen, men vi bliver nødt til at prøve at køre med bil sammen. I'm sorry. I know, right? jeg kan ikke tage sig overhovedet, og alle kan høre, at vi kommer med en fucking guld The bil. golden car. The golden car. I gotta take it. I gotta take the golden car. Hvis vi kunne så fandt den parkeret hende. Og her den. Ej, jeg kan se den. Nej, den bliver siddet til at tage den. Den er for vildt. Lad os gøre det, mand. Solen kommer om 15 sekunder. Drive me to my location, sir. Og der er terninger i, den er for fed. Det er da fucking nice, den her, mand. Åh, oh, hvor er den fed. Det drøner bare derned. Yeah. Keep rolling. It's on my wheelie. Hello. Oh my god. Oh shit. Ja ja, de er bare jaloux. De er jaloux. De er jaloux på vores bil, man. Jeg forstår det godt. Det kan fandme godt forstå. De vil bare lægge det ud og slås. Vi har en nice bil.